Amtsavisen er med på Europacup-tur med Randers HK, og vi har valgt at stille skarp på Camilla Dein og Josefine Dragenberg. Og Josefine, din holdkammerat Anne-Sophie, hun sagde i bussen uden for Hamborg Lufthavn, at det her, det er et lortet tidspunkt. Fortæl lige lidt om turen indtil videre. Jamen, vi startede jo i Randers kl. 12, hvor vi skulle afsted med bus til Hamborg. Og så skulle vi flyve fra Hamborg til Paris. Og nu sidder vi så i Paris og venter på at komme til Brest. Ja. Har du fået sovet på turen, eller hvordan? Jeg siger, der er nogen, der sover mere end andre, men jeg er nok en af dem, der sover mindst. Ja, Dein, du nikker. Har du fået sovet? Jeg var lige vågen i et kvarter, da vi fik croissant på flyveren. Så var jeg sovet. Men det vil sige, at du er i hvert fald klar til at træne i aften, Dein. Ja, der er lige en flyvetur med kan sove. Ja. Der var jo faktisk en årsag til, at jeg valgte at spørge Josefine om det første spørgsmål. Og det er fordi, du har i hvert fald fået sovet. Jeg så i bussen, der sov du og var helt væk. Men den lange tur her til Frankrig, vi er på, skal jo helst ikke være forgæves. Så hvordan tænker du, at vi får 2 point med hjem til Randers? Ja, jeg synes, vi skal have lidt af det samme som sidste weekend. Det er jo nemt at sige, når vi slog dem der. Men jeg synes, vi kommer rigtig godt spillet. Og rigtig meget tempo fra vores side, noget som vi ikke altid har haft. Mm. Og det havde vi egentlig også mod Nykøbing, så hvis vi kan få et godt forsvar og et godt angreb i samme kamp, så er det jo helt fint. Så rammer vi den. Til sidst her, der er vi også lige nødt til at vende værelsessituationen. For det er jo sådan, at når vi er på de her ture, så skal man jo have en værelseskammerat. Og yes. Er det ikke rigtigt, at I ikke ved endnu, hvem I skal bo med? Det er altså sådan noget, vi får at vide i sidste øjeblik, så vi vender spændt. Okay, men I må ikke selv vælge, eller hvordan? Nej, det er Niels, der bestemmer den slags. Ja. Hvad er så drømmescenariet for dig, Josefine? Det er i hvert fald ikke dig, hvor hun sover hele turen. Ej, det er faktisk svært. Hvis man vil være rigtig seriøs og vil få læst en masse, så skal man bo med Hjort. Men hvis man skal have snacks i orden, så vil jeg vælge Monty. Så hvad foretrækker du? Det kulturelle læsestof eller snacks på turen? Jeg tror, jeg går efter snacks på turen. I har været afsted på både ture til Hviderusland og Rumænien. Og I kender selvfølgelig hinanden godt og mindre godt. Men der er en, hvad skal man sige, hvis man skal sige, hvad man ikke skal trække som værelseskammerat. Ja. Hvem er det så? Jamen, det har jeg nok lidt svært at vidtale om, men til videre så er jeg stort set kun boet med Lærke. Så der er jo både gode og dårlige ting med det. Men man hører vel, hvad de andre snakker om? Det gør man helt klart, og jeg vil sige, hvis jeg skal leve op til det antal timer og søvn, jeg plejer at få, så skal jeg ikke bo med Josef, for hun snakker for meget. Hun snakker for meget? Ja. Okay. Er der nogen, der snorker? Det er faktisk ikke, hvad jeg ved af, nej. Nej. Nogen, der snakker i søvne? Lærke. Lærke. Okay, tak for det.